Velkommen til Snuselhuset her i Maribo. Mit navn er Hanne Holmer. Jeg er ledende ergoterapeut her på stedet. Og I er kommet til et sansehus, som er lavet til folk med fysiske og psykiske funktionsforstyrrelser. Og huset her har været her siden 1995 og har lige fejret 17 års fødselsdag. Jeg vil kort fortælle lidt om, hvad snuslen er som koncept, og hvordan det kan anvendes i forhold til borgere, som har de her forstyrrelser. Ideen kom fra Holland tilbage i 1970'erne, hvor to hollandske pædagoger, Jan Hulsække og Art Verheul, fandt ud af, at man ved at lave nogle rammer, hvor man kunne regulere på forskellige sanseindtryk, kunne opnå en bedre grad af mestring, men også en højere grad af velvære hos mennesker, som var svært fysisk og psykisk handicappede. Ideen kom så til Danmark med en anden hollandsk pædagog, Maurits Eikendal, som har været med til at lave det første snuselhus her i Danmark. Det ligger over ved Silkeborg. Og det hus derovre har dannet grundlag for mange af de andre tilsvarende steder, der findes både her i Danmark, men også i det øvrige Skandinavien. Hernede har vi fået lavet 6 rum. De rum har forskellige farver. Og ordet snuslen betyder henholdsvis at snuse i den forstand, at snuse til noget nyt, prøve noget andet, få nogle oplevelser, men også at snuse med sin lugtesans og få stimuli til lugtesansen. Og så på den anden side det at få ro på at døse og få sit stress og sit kaos, man måtte tumle med, få det ned på plads. Det er således, at forskellige sanseindtryk, de har forskellig indvirkning på os. Nogle sanseveje, de vækker os, gør os mere vågne, gør os mere opmærksomme, mens andre sanseveje, de giver ro, de får os til at slappe af, og de giver os følelsen af øget velvære. Hvis vi sådan går ud i den brede befolkning, så snakker vi jo typisk om vores 5 sanser, altså det at se, det at kunne høre, det at kunne smage, lugte og det at kunne føle. Men vi har også 2 andre sanser, som vi kan kalde vores ligevægtssans, altså det at vi kan holde balancen, det at vi kan bevæge os i rum og kan orientere os. Og den anden, det er det vi kalder vores muskelledsans, som gør, at vi kan mærke os selv, og at vi er i stand til at kunne mærke, hvor vi er henne i rum, altså at kunne mærke, om vores lemmer er strakte og bøjet, er trygge, er spændte, er afslappet osv. Som sagt er der nogle sanseveje, som giver ro, og mens andre giver mere øget aktivitet. Og kort sagt kan man sige, at al påvirkning på muskler og led, altså det at vi bevæger os, det at vi får dybe tryk og træk på muskler og led, det er minusknappen inde i hjernen. Det vil sige, det er det, der giver os ro. Og hernede er det således, at det at ligge i nogle bolde for eksempel, det at have en kugledyne over sig, det at kunne få vibration, som man kan få i en vandseng med musik i, ja, det er det, der går ind og giver os oplevelsen af vores sådan fysiske jeg, og er med til at kunne give ro i en øvrigt kaotisk verden. Det er også sådan, at det at bevæge sig frem og tilbage, som jeg gør lige nu her ved at sidde i en gyngestol, det er også en af de veje, som er med til at give ro. Vi ser måske nogle gange nogle af de borgere, som har forskellige former for mental handicap, at de kan stå og rokke, og det er faktisk et forsøg på at give sig selv ro. Og det kan vi give på en anden måde ved, at man for eksempel sidder i en hængekøje eller i en gyngestol, som jeg nu gør, og får den her rokkende bevægelse, det er med til at give ro. Omvendt kan der være nogen, der kommer herned, som trænger til ligesom at få nogle stimuli, som kan være med til at vække, til at skærpe opmærksomheden, til at skærpe koncentrationen. Og der skal vi tænke ind af de sanseveje, som er at se på ting, at lytte til ting, at mærke ting på sin hud. Og der har vi en hel del sådan synsoplevelser hernede, altså det vi også kan kalde de visuelle indtryk. Vi har film, der spiller, vi har spejlkugler, der kan lyse. Der er forskellige former for lyseffekter, som giver den her synsmæssige oplevelse og er med til at vække hjernen til aktivitet. Vi bruger også meget musik, altså det at kunne gå ind af hørelsen, af den sansevej, og her er musikken sådan ligesom inddelt i forskellige typer af musik. Det er således, at når vi lytter til musik, så matcher vores puls og vores aktivitet så også til den rytme, musikken vi har spillet i. Så når
Hvis vi for eksempel trænger til at få kaos ned og få ro på, ja, så vælger vi noget musik, som ligger tæt på taktslaget 60 i minuttet, som svarer til vores hvilepuls. Mens hvis det er borgere, som trænger til at få øget deres vågenhed og skærpet deres opmærksomhed, ja, så vælger vi noget musik, som har en hurtigere rytme end de 60 slag i minuttet. Jeg har ikke så meget til smagssansen hernede, men det er man velkommen til at medbringe selv. Med hensyn til lugtesansen er det således, at vi har et rum, som giver mulighed for vores blå rum, som giver mulighed for, at man kan komme i spabad. Og for at kombinere spabadet med de øvrige sanseindtryk, så har man mulighed for at putte et par dråber af nogle æteriske olier, vi har stående, ned i vandet, således at lugtesansen den også stimuleres. Det er således, at vores lugtesans, det er den, der hurtigst skaber aktivitet i hjernen. Og det er også således, at den forbinder vi meget med vores følelser og med vores hukommelse. Så lige så snart vi stimulerer lugtesansen, ja, så vækker vi også følelser, og vi vækker også hukommelsesspor. Så derfor er de olier, vi har hernede, nogen, som man har en chance for at kunne genkende. Altså sådan noget som rose, lavendel, citron og appelsin osv. De brugergrupper, der kommer hernede og har været faste brugere af huset, har vi defineret som borgere, der er fysisk eller psykisk begrænset i deres aktivitetsmuligheder. Og det betyder, at det er en meget bred gruppe af gæster, der kommer her, alt fra små børn, som kan have tilknytningsforstyrrelser, som kan være for tidligt fødte, som har forskellige former for handicaps i den ene ende af spektret, til den anden ende, at det er ældre mennesker, som kan have nogle demensproblematikker, som er blevet fysisk svækket måske efter en blodprop i hjernen, at de kan komme herned og få de stimuli, som kan kompensere for det, de er i stand til at kunne tilegne sig selv nu. Vi har mange borgere med psykiatriske problematikker, folk med stressproblematikker, så der er næsten ingen grænser for, hvem der kan komme og bruge huset her. Jeg plejer sådan lidt populært sagt at sige, at det er alt fra borgere med nedgroede negle til svært fysisk handicappet. Snuselhuset her i Maribo er indrettet således, at alle kan bruge alle ting. Vi har loftbårne lifte til rådighed, og adgangsforholdene er således, at man kan bruge alle de faciliteter, som vi nu har til rådighed. Og det er også sådan her på stedet, at man betaler for den tid, man er hernede. Altså at man reserverer en tid og bruger huset i den aftalte tid og betaler lige så vel, som man betaler for en time i bowlinghallen, en time på et museum osv. Så det er altså et rekreativt tilbud, sådan som vi anvender det her. Andre steder i verden bruger man også snusen mere målrettet i forhold til det mere behandlingsmæssige, den mere behandlingsmæssige tilgang, eller i forhold til den læringsplan, man kan have lagt i det pædagogiske arbejde ude på institutionerne. Men stedet her er altså som sagt et åbent tilbud, det vil sige, at folk kommer udefra og anvender husets faciliteter. Det er sådan, at vi er flere steder her i Danmark, som arbejder med det her, og vi har organiseret os i nogle forskellige netværk. Vi har her i Danmark det vi kalder Snuselnet, som har en hjemmeside, snuselnet.dk, hvor alle, der arbejder med snusen i Danmark, er meget velkomne til at tilmelde sig, hvor vi udveksler erfaringer og idéer til, hvordan man kan bruge de her rammer. I det nordiske samarbejde holder vi hver andet år en konference på skift i de nordiske lande, og de konferencer er sådan workshops baseret og meget praksisorienteret. Og hvert år holdes der så i international sammenhæng et symposium, altså en sammenkomst, hvor forskere fra hele verden mødes for at delagtiggøre hinanden i det arbejde, det forskningsarbejde og dokumentationsarbejde, der ligger bag det her også. Så jeg håber meget, at hvis man har fattet interesse for det her, at der også vil være interesse i at bidrage og medvirke til, at vi kan få udforsket det her område og implementeret til gavn og glæde for de borgere, som er begrænset i deres øvrige hverdag. God fornøjelse med snusen.